Fuglepigen nummer 2 af Carl Gellerup. Og vagt ved disse toner, som flagrer mig forbi, der vågner i mit bryst mange en halvglemt melodi, som blundede i erindringens dyb, lige en fugl med hoved under vinge i bladnattens skjul. De åbne deres næb, og de ryste deres fjer, de flyve dem i møde, bestandig flere og flere. Og midt i fuglesværmen, en kvinde jeg ser. Var hun først, eller kom hun af deres susen kaldt? Jeg ved det ej, jeg så dem så ofte sammen alt. Hun er som hin eventyrpige, der fik den underfulde gave at trylle med sit blik, og lokke med sin røst hele fuglenes hær, så de flokkes og samles fra fjern og fra nær. Hun elsker dem så såre, og de fik hende kære. Hun er skøn, som hun står der, så blond og så fin, under fuglevrimlens sky, under tonende vinger som en dronning i ly af en gyngende fjerbaldakin. De lyder hendes vink, og hun fanger dem ind. Se Schuberts stue stryger sit næb mod hendes kind, og den chopinske adelfalk på hånden hun bærer. Den pusser sine fjer og letter sirlig på de spidse vinger. Mod hendes bryst sit hoved har Mozarts svane lagt, og Beethovens ørn ved hendes fod holder vagt. Således så hun ud, da jeg først hende så. Jeg var en dreng og kunne kun kolde ord forstå. Der rørte hun min tunge med hin saft, der gør klog, som man fuglene fatter og fuglefolkets sprog. Dette underfulde sprog, som har udtryk for det, der svæver over ordet, lige en sommerfugl let, og undslap tanketrådenes fint spundne net, der har svar på hvert spørgsmål og adel for hver lyst, en balsam for hvert sår, for hver længsel en trøst. Og lidt efter lidt blev jeg husvandt deri. Men til alle de toner og til hver melodi, der flyver mig i møde, i hvor jeg går frem, har hun knyttet, som en pige en silketråd kan binde, om sin yndlingsstues hals til en pryd og et minde, en duft af sig selv og af vort elskede hjem.